Serien Genstart handler om øh, de tre venner, Nick og Liv og Mateus, som øh, lige har startet på gymnasiet øh, på Østerbro. Og de har en fælles ven, Jonathan, som også lige når at starte, men faktisk går ud samme dag. Og Lidt senere forsvinder han, og det er så den historie om deres søgen efter ham, vi får udfoldet i, i de seks bøger, som en dækker. Arbejdsformen har været sådan, at vi har øh, fået i udgangspunktet et helt overordnet rigs af, hvad det er for en historie som øh, vi hver især skulle skrive ind i, øh, og det er af Brun, der har lavet den. Øh, som helt kort sagde, der forsvinder en fyr, øh, og der sker de her de ting øh, ind til øh, slutningen. Og derfra har vi faktisk fået lov til at udfolde hver vores hovedperson. Øh, og det, øh, man kan sige, det, det har givet, er jo... Øh, vi har haft sådan en simultan skriveproces, hvor vi har skrevet de tre øh, første bøger sam samtidig, og så har vi skrevet de tre næste bøger samtidig. Temaerne afspejler rigtig meget de hovedpersoner, som øh, er blevet portrætteret gennem de seks bøger. Temaerne omkring liv er meget, øh, det er Karoline som der har skrevet øh, bøgerne om liv. Og de øh, handler øh, for det første jo om det at være en pige eller en kvinde eller omkring. I første, andre og tredje G. Og det handler om at have kærester, og det handler øh, om at gå i byen. Og jo, hvis man skulle være sådan en lille smule samfundsrealistisk, øh, også nogle af de farer, som den farlige store by kan byde på, og som alle forældrene i bøgerne er selvfølgelig er enormt bekymret omkring. Øhm, og for Matteo, som øh, Ina Brun har udfoldet gennem to bøger, øh, handler det måske lidt mere om øh, den usikkerhed, som drengen kan opleve, og det manglende selve af den øh, forbandede kunst, der er at kunne score en dame, der ikke har forkølelse, så, så på størrelse med en femmer. Øhm, og så øh, for Nick, som øh, jeg har skrevet, der handler det måske mere om at være rodløs og prøve at finde sig selv, og Prøve øh, at navigere uden overhovedet at have noget at holde fast i, når forældrene faktisk ikke er rigtig dur til noget. Så på den måde så, så, hænger, så er der nogle, en række politiske temaer i dem, som så ikke igen er rigtig politiske, men lidt omkring øh, dyrevelfærd, og lidt omkring drug-rapes og, og den slags. Men jeg vil sige, at øh, det er ikke hovedtemaerne i bøgerne. Det er mere øh, nogle bøger, som, som beskriver ungdomskultur, og unge har det med at kaste sig over de mest sindssyge ting. Og det, har vi så prøvet at protestere så godt vi nu kunne?